Plan Danmarks ungdomsafdeling er i øjeblikket på tur rundt til diverse radiostationer på en charmeoffensiv for at gøre opmærksom på organisationens arbejde i den tredje verden. Plans primære opgave er at arbejde for børns vilkår, og det kan man støtte ved blandt andet at blive planfader, hvor støtten ikke kun hjælper den person, man betaler til. De penge, man så giver til det barn, går også til lokalområdet rundt om barnet. Altså, det vil sige, at de børn, der bor ved siden af, og skolen osv., får også glæde af de penge, selvom man ikke er planbarn. Så det er sådan, det fungerer. De to repræsentanter her fra Plan Danmark har netop besøgt et stort slumområde i Nairobi i Kenya. Og der har vi været nede og se et projekt, som Plan kalder Slumfader. Og der er man så, i stedet for at have en kontakt til et barn, så støtter man så nogle frivillige ungdomsgrupper, som arbejder i slummen med nogle forskellige projekter. Så der har vi været nede og se, hvordan de unge frivillige arbejder, hvad de selv får ud af at være frivillige, og hvad børnene får ud af, at nogle frivillige arbejder for dem. Så det er sådan, vi har... Ja. Hvordan bliver I modtaget dernede i grunden? Vi blev modtaget rigtig godt. Altså generelt, når vi gik rundt dernede, der gik vi sammen med de andre unge fra JIP. Og de er alle sammen nogle rollemodeller i samfundet, og folk ser meget, meget op til dem. Så når de kunne se, at de ligesom havde sagt god for os, så var de, sådan, så var de rigtig glade for, at vi var der. Og de ville enormt gerne fortælle om deres liv. Altså, vi sætter utrolig stor pris på, at der kommer nogen så langvejs fra, som bare gerne vil lytte til, hvem de er og hvordan de lever. Altså, det var der virkelig, det satte de virkelig stor pris på. Altså, de vil meget gerne fortælle om deres liv og vise os indenfor i deres små hytter og så videre. Altså, det var virkelig, de ville virkelig gerne fortælle om, hvem de var. Hvad var det største indtryk? Hvad gjorde det største indtryk? Altså for det første, så var det egentlig bare det at komme derned og se det. Det var ret voldsomt, fordi det er så mange mennesker, og de bor så tæt, som de gør, og altså under de forhold, de nu engang lever. Men så snakkede vi også med en hel masse, både børn og unge, hvor vi hørte deres livshistorier, og det var også meget rørende at komme så tæt ind på nogle mennesker dernede fra. Nogle af børnene gjorde et særligt indtryk på de to danskere. Joyce, hun er en 14-årig pige, som der kommer på et center, som de her Plan Kenya har dernede. Og hendes mor, hun døde her i 2005, og så har hun ikke gået i skole det sidste år, fordi at nu bor hun hos sin bedstemor, og hun har ikke penge til at sende hende i skole. Men nu der er hun så begyndt at komme på det her center, og hvor hun kommer og danser hver dag. Og det kunne man bare mærke på hende, at det gav hende enormt meget. Hun var virkelig, virkelig glad for det, og synes selv, at hun var blevet rigtig god til at danse også. Men hun ville selvfølgelig rigtig gerne tilbage til skolen, men ja. På en af optagelserne fra Kenya fortæller Oda om Joyce, og selve det at genfortælle hendes historie berører begge de to danskere dybt. Jeg følte bare, at jeg fik et specielt bånd til hende. Hun ligesom hun betroede sig virkelig til mig og fortalte om hendes liv, og hun var virkelig sådan, at jeg håber, at vi kan ses igen, og jeg håber så meget på, at jeg kan komme i skole, og det var virkelig sådan, det gjorde så stort indtryk på mig, at da jeg skulle sidde og fortælle om det bagefter, der brød jeg bare sammen. Det var det der med at sidde og sige det, altså så bliver man lige pludselig klar over, hvad man har oplevet. Altså, det er jo ikke, fordi det er håbløst. Der kan faktisk godt gøres noget. Ja, så tror vi på, at nu mere viden og information folk har, nu mere villige er de til at støtte op om det. Hvad er det, folk skal for os at støtte op om jer? Jamen, folk kan blive planfader eller slumfader. Slumfader, det koster 5 kroner om dagen, hvor at man så støtter de her projekter, som de unge fra Plan Kenya har. Og det er dem, som vi var nødt til at se. Og på den måde, der støtter man så enormt mange mennesker i slummen i Nairobi. Både børn og unge. Ja. Så det må man meget gerne. Til at give dem en bedre fremtid og en lysere hverdag. Ja. Du kan læse mere om Plan Future og hvordan du kan støtte på www.plandanmark.dk.